er vi nået dertil, hvor hver dansker altså udleder 10 ton CO2 per år i gennemsnit. Det svarer til, at der er en bil, der kører hele vejen rundt om jorden 2 gange på et år. Hvis alle i verden skulle leve, som vi gør, som I gør, som unge mennesker her i Danmark, så skal vi bruge 4,5 jordkloder. Det har vi jo ikke. Og det er også derfor vigtigt at forstå, at dem, som skal skære ned på deres ressourceforbrug, det er os, og det er særligt i I-landene og den vestlige verden. Vi er på Odense Katedralskole. Første Q har besøg af forandringsagenterne Kia og Ida fra Miljøorganisationen Vedvarende Energis ungdomsafdeling Ung Energi, der her fortæller om konsekvenserne af klimaforandringerne og hvad man kan gøre ved dem. Og i den forbindelse kan jeg lige starte med at spørge, hvor mange af jer, der har købt et stykke tøj inden for den sidste måned? Ærlighed. Ja, det er en del. Og selvfølgelig kan vi alle sammen godt lide at købe tøj, og nu er det bare sådan, at et stykke tøj, det udleder 50 kilo CO2, og det er altså ved et stykke tøj i produktionen. Ung Energi er en ungdomsorganisation, som arbejder for, at de unge selv aktivt tager del i at sænke deres CO2-forbrug og dermed forhindre så meget som vi kan klimaforandringerne. Vi arbejder generelt med for eksempel at tage ud på gymnasier og andre ungdomsinstitutioner, hvor vi fortæller om de her 5 fede råd for at få de unge til at ændre i deres vaner, i det små, fordi det er de unge, der kommer til at stå med konsekvenserne af klimaforandringerne. Det er den generation, man skal have fat i. Det gør jeg på det. Altså, jeg vil ikke sige, at jeg tænker på det som så, men jeg vil sige, at det kommer ind i hovedet, og man tænker over det, at man skal lige slukke det lys der. Man skal lige huske på at lukke computeren og så slukke den helt. For som vi altid snakker om, som vi altid hører i medierne, og som vi altid hører her i skolen, så har det kæmpe betydning for os, tænker jeg i hvert fald. Vi har i hvert fald sådan noget hjemme med mig. Vi slukker på stikkontakten, når vi er færdige med at se fjernsyn, og vi har kun lys i det rum, hvor at vi er i, og sådan noget. Det er ude i gang, det er altid slukket. Og også sådan noget med, at hvis vi lufter ud, så skal vi slukke helt for varmen, for at vi bruger det hele og sådan noget. Så ja, lidt gør jeg, men ikke sådan mere end andre mennesker, tror jeg. Og de her 5 råd, de handler selvfølgelig om jeres hverdag, og det første råd, det hedder second hand frem for shopaholic. Ung Energis mission er at få unge mennesker på uddannelsesinstitutioner til at tage klimaforandringerne alvorligt og tænke over deres eget forbrug. Og til det formål har man kørt de 5 fede i stilling. Jeg vil lave 3 kålsmoothie, som både er sundt for dig, sundt for miljøet, og så smager det helt godt. De 5 fede er Ung Energis 5 konkrete CO2-sparetiltag, som skal appellere til de unge i deres hverdag. Second hand frem for shopaholic. Formen blåbær, sprød hvidkål, bladselleri, sirup, vand og mynte. Kål frem for kød. Fadøl frem for flasker. Slukket frem for strømspild. Og festival frem for fly. Et forsøg på at gøre klimabevidsthed cool. De 5 fede råd er 5 konkrete råd til din hverdag eller til de unges hverdag. Det handler blandt andet om tøjforbrug og elforbrug og drikkevarer, madvarer og vores transport. Det er sådan nogle små råd til, hvordan du kan gøre det mere CO2-venligt og uden at det bliver træls. For eksempel så handler det om, at man måske skulle tænke over, om man kunne handle noget af sit tøj i en genbrugsforretning, eller om man kunne spise lidt mindre kød til hverdag, og som alt sammen har en stor indvirkning på vores CO2-forbrug. Så det er nogle små praktiske råd, og det er heller ikke kun de unge, skal jeg huske at sige, der kan tage dem til sig. Det er selvfølgelig også de voksne, men det er hos de unge, hvor der er behov for, at de tager de her råd til sig, fordi at det er deres vaner, som skal ændres i takt med, at det jo selvfølgelig er dem, der senere kommer til at skulle stå med de her konsekvenser af klimaforandringerne. På en festival, der drikker du nok ikke fadøl hele tiden. Der drikker du nok flere dåseøl, end du drikker fadøl. Eleverne i første Q på Katedralskolen i Odense
var lydhørere interesserede. De 5 fede blev diskuteret, og de unge var med på at skulle gøre en indsats hver især, så længe det ikke ødelagde den livsstil, de som middelklassebørn i den rige del af verden tager for givet. Det synes jeg er absolut noget, man skal tage til overvejelse. Jeg synes, det er noget, som man skal tænke lidt mere over. Og som for eksempel noget med det der med fadøl. Fadøl frem for dåseøl eller flaskeøl, det synes jeg henvender sig også godt til unge. Jeg synes også, at der er noget, som for eksempel, at man gerne vil ud og tage en flytur. Så synes jeg, at det er lidt overdrivelse at sige, at man slet ikke kan tage den her flytur, man måske skulle tage til festival. Nogle af tingene var gode. Altså, sådan noget med secondhand og sådan noget, synes jeg selv er rigtig godt. Men der er også sådan noget med, at man skal tage på festivaler i stedet for at flyve og sådan noget. Ja, man skal også passe på, at det ikke bliver for energivenligt, og sådan, man må også godt leve stadigvæk, synes jeg. Men jeg synes, at stort set alle ting, at det var okay, sådan, så længe det ikke tager overhånd, at der skal være plads til begge dele. Så det er ikke slut med de røde bøffer og de nye sko? Nej, ikke 100%, bare det ikke bliver hver dag. Altså, man kan godt tænke over det igen, men jeg synes ikke, det er noget, man skal droppe helt. Selvfølgelig kan man tænke også det der med, at der er sider som det der GoMore, hvor man kan køre sammen flere mennesker og sådan noget. Men det skal jo ikke være sådan, at man ikke kan tage ud og rejse, bare fordi der ikke er 10 andre, der skal med, så bilen bliver fyldt op. Så længe man bare ligesom har det i baghovedet, så synes jeg, det er det vigtigste. Hvad der i sidste ende kommer ud af Unge Energis besøg hos første Q på Katedralskolen i Odense, må tiden vise. På andre gymnasier har man blandt andet efterfølgende lavet tøjbytte-events, klimavenlige fredagsbar, do-it-yourself-arrangementer og meget andet. Og Unge Energis ambitioner er at komme i kontakt med 70.000 unge på 120 uddannelsesinstitutioner frem mod 2017. Vi håber selvfølgelig, at de tager de 5 råd til sig her i klassen og måske ændre på nogle vaner i deres hverdag. Vi håber også, at de måske får lyst til at lave nogle bæredygtige events, som vi har foreslået i vores fremlæggelse. Og derudover, at de tager rådene til sig og ændrer på deres vaner i hverdagen, så det bliver lidt mere bæredygtigt og lidt mere klimavenligt. Det er noget, som man husker på, og jeg synes også, at man måske skulle sætte et større fokus på det blandt unge. For jeg tror, hvis man fik den, altså hvis man også i geografitimerne og i samfundsfagstimerne, at hvis man lige fik den reminder der, at man skulle huske på, klimaet det har altså en vigtig betydning for vores samfund og hele for vores globale verden. Så synes jeg, det vil være lige prikken over i det. Man får sådan en øjenåbner, især også det der med graderne og hvad det egentlig vil ske og med jorden og sådan noget. Altså det gør da, at man lige måske tænker lidt ekstra over det. Også fordi man finder ud af, jeg vidste faktisk ikke sådan noget med secondhand og sådan noget, at det hjælper på energivenlige ting. Så det gør da, at man måske vælger det næste gang, hvor man står, om det skal være en secondhand trøje eller en inden fra H&M.